Nebogang Piri. Nørgaard, det er en intelligent aflevering. Han får sendt afsted der op i dybden. Lige mod Timo Pukki. Ah, se Julesager. Vilcek forsøger at komme først på. Og så Julesager, der kommer drønende ind i feltet der. Og der så vi lige præcis det her højhastighedstog, der blev sat i gang i går. Ja, afslutning. Harry Mukhtar, udmærket skud fra ham. God fart i kombinationen hos Brøndby igen. Larsson, afslutning. Masser af drøn på den der. Jamen, der er så meget overskud, så meget kvalitet i pasningsspillet. Europa League til dansk fodbold. Her er det Vilcek. Måske en mandskudmulighed. Breder den ud, Timo Pukki. Det er godt spillet der til Harry Mukhtar, der har taget løbet. Igen gode kombinationer hos de blågule. Mark Pedersen med masser af plads for Sønderjyske. Troels Løve ligger bredt. Og der ligger også to mand inden foran mål. Nu er det en afslutning, som faktisk er ganske udmærket. Michael Ure. Resultatmæssigt en lille smule i stå i de seneste par kampe med to uafgjorte. Her er det Pierre. Oh. Pierre jagter den der, kommer fri af magt. Pierre med afslutning. Skander kan ikke holde den, og så er den selvfølgelig i netmaskerne, fordi han taber den lige ud i fødderne på ham her. Og han er brandhamrende varm. Ja, okay. Sekvensen, der går forud for Pierre. Men Pukki er der som en hø. Pukki i posten. Johan Larsson. Ud af skruet. Afslutning, og så skal være der. Det er den også. 2-0 til Brøndby. Hjørtur Hermansson. Det er Nørgaard på forreste stolpe. Vi skal hente over mod bagerste stolpe. Det er en helt gammel Brøndby-version med det løb på bagerste stolpe. Den havde bare Vilfort i gamle dage. Men det er simpelthen fremragende sat op, det her. De skal være bedre på bolden. Masser af plads her. Juletager, der slår den ind foran, og skal være der. Det er den også. Kamil Vilcek, de glemmer fuldstændig at dække op. En Kanstrup, der tager løbet ind med forreste stolpe. Hvad skal han derinde efter? Nøj, der er meget plads. Masser af plads til Johan Larsson. Harry Mukhtar, han har også masser af plads. Marcel Rømer forsøger at få taklet det her. Pukki med afslutningsmuligheden. Det ligger også i nettet, og igen siger de velkommen. Ned i vores forsvar, Sønderjyske. Kæmpe, kæmpe, kæmpe plads. Sønderjyske hjælper ham også godt på vej, fordi det er dog slet ikke sønderjyske standarder, det her forsvarsspil. Johan Larsson. Glimrende bold. Harry Mukhtar hurtigt på fødderne. Afslutning. Og det er godt fanget derinde af Marien Skender. Blæser han i fløjten for sidste gang for i aften på Brøndby Stadion. Dommer Anders Poulsen. Pukki her, han vil være skuffet. Han scorede nemlig kun to gange i 4-0-tager.